Hej, velkommen til Sørens Sunday Session. I dag skal vi snakke om Gibson-guitar. Jeg spiller rigtig meget på Gibson Guitars. Og det gør jeg, fordi at det er ligesom en helt anden ting, end at spille på Fender, som jeg er vokset op med. Jeg vil gerne lige vise jer de Gibsons, jeg bruger, og forskellen på dem. Alle ved jo, at Slash har gjort Les Paulen til den ukronede helteguitar. Alle ved, at Angus Young har lavet SG'en til den ukronede riff-guitar. Led Zeppelin fandtes ikke uden Les Paul. Jeg er selv utrolig glad for Flying V og Firebirds, fordi jeg godt kan lide Kiss. Så der er lidt at snakke om i dag. Velkommen til. Jeg synes, det er oplagt, at vi starter med en Les Paul. Det her er ikke min Les Paul. Den har jeg lånt. Simpelthen fordi, at jeg ikke ejer en Les Paul. Jeg har forsøgt nok 10 gange, men de bliver solgt igen, fordi jeg er bare ikke... Det er ikke mig. Men det er ved Gud andre, må jeg da lige understrege. Det er en fantastisk guitar, og hver eneste gang, jeg kaster mig ud i at købe en Les Paul, det er fordi, jeg synes, de lyder simpelthen så fedt. Men det er jo altså det, man kalder en mandeguitar, ikke? Det er piece of wood, og de er altid sådan lidt tunge i det. Og de er meget forskellige. Altså, du kan ikke finde 2 Les Pauls, der er ens. Sådan er det nok generelt med guitar. Men jeg har prøvet, og jeg ejer ikke nogen endnu. Det kan være, det kommer en dag. Men det her, det er en fuldstændig standard Les Paul. Den er ikke særlig gammel. Jeg tror, den hedder Classic, den her. Der er ikke noget, der er lavet om på den. Den er, som den er. Men altså, det der bare er med de her Les Pauls, de har den der lyd, som vi alle sammen jo godt kender. Hvis jeg nu lige gør sådan her, ikke? Det er ligesom, du kan ikke rigtig fuck med Les Paul. Det er bare et klassisk instrument, og i bedste Spinal Tap-stil, så har den en tone-sustain, som ingen andre guitar har. Pick-up-wise sidder der 2 humbucker. Jeg vil skyde på, at de her, det er sådan nogle Gibson selv har udviklet. Jeg kan faktisk ikke helt huske, hvad de hedder. 498 hedder den ene måske. Hvis du ved det, må du meget gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Hvad er en Les Paul Classic født med? Meget tyk tone på den bagerste pick-up. Lyder sådan her. Ups. Lyder sådan her. I kan godt høre, der er en masse mellemtone her, ikke? På neck pickuppen, der bliver det mere rundt og mere varmt. Den der klang, der er lidt mere sådan... Og i midterpositionen, der får du den her klang. Ah! Det er jo bare på alle måder et virkelig godt instrument. Der er ikke noget vibrato-system på. Det gør det også, hvad kan man sige, en lille smule snævert på den gode måde. Du har ikke det at tage hensyn til. Det er stock tail, som det hedder, og så stemmer den godt, ikke? Det er virkelig en fed guitar. Jeg sidder for helt lyst til at gå ud og forsøge mig igen. Og købe en Les Paul. Så det kan være, jeg skal det. Men altså, det er i hvert fald... Du går ikke galt i byen med Les Paul. Det er en klassiker. Og hvis det er den sound, du går efter... Du kan jo lige spille et par klassiske Les Paul riffs, men altså... Det er jo umiskendeligt et cool riff, ikke? Som selvfølgelig er spillet og skrevet på en Les Paul. Jeg vil gerne skåne jer for at sidde og høre mig spille Still Got the Blues, men den der neck pick-up med ekstra gain er også bare en klassisk tone, ikke? Det er bare helt umiskendeligt tonen af en Les Paul. Midterpositionen, jeg kommer altid til at tænke på Jimmy Page, når jeg går i midterpositionen, fordi han havde rigtig meget af det der
Den der klang er klar, sådan, hvad skal jeg næsten kalde det, sådan noget sparkling treble i et humbucker-univers. Det har en rigtig dejlig... Det var en Les Paul. Nu har jeg taget min SG frem. Det her, det er min egen guitar. Det er ikke nogen særlig dyr guitar, sådan en Gibson SG. Jeg tror, det er sådan en af de mest sådan prisvenlige entry-level Gibson guitars. Den er meget tyndere. Det vil sige, nu er vi lidt mere over i det der univers med at spille på Fender-guitar, som jeg har vokset op med. Så derfor det første Gibson-instrument, jeg sådan rigtig forelsker mig i, det var en SG. Også fordi jeg synes, Angus Young, han er kongen, og ligesom, du ved, han er the riff master af dem alle, hvis du spørger mig. Den er meget klarere i lyden end en Les Paul. Det vil sige, selvfølgelig har det også noget at sige med pick-up-valget her, det skal jeg lige skynde mig at sige. De her pick-upper, de hedder burst-buggers, og de er en lille smule mere brighte og en lille smule mere transparente. Men det bliver ikke så tykt som på en Les Paul. Så det vil sige, en humbucker i bridge-positionen, den lyder sådan her. Nu kommer der lidt mere plekter, lidt mere top i det. Som jo er en kæmpe del af hele det Angus Young, han jo er blevet kendt på, at det jeg også kalder nerve. Der er rigtig meget nerve i hans bid, når han spiller, ikke? Og noget af det kommer altså fra hans SG. Så hvis man spiller de klassiske AC/DC, så er der det twanger på en anden måde, end hvis jeg spillede det på en Les Paul. Og det kan jeg bare godt lide. Så jeg spiller rigtig meget SG. Neck pick-up'en, tilsvarende, dejlig bright. Og i blend-positionen. Det er en fantastisk spade. Jeg er virkelig glad for den her guitar. Den har jeg brugt rigtig meget. Også som lead-guitar er den skæg, fordi det igen, der kommer en masse ting, som jeg ikke kan få en Les Paul. En Les Paul kan noget helt andet. Det er meget tykkere, det har meget mere sustain, og det er meget mere sådan vulgært, tror jeg faktisk, jeg vil kalde det. Hvor en SG, den er bare mere transparent. Hvis jeg sætter lidt mere gain på. Det spiller jeg lige igen, Pau. Det kunne jeg ikke. Tager jeg lige igen. Det er bare en lille smule mere crisp, og det kan jeg godt lide. Jeg synes tit, at hvis jeg skal råde folk til at ligesom, jeg vil godt have en Gibson, hvad skal jeg købe, og jeg er lige begyndt at spille, eller altså prøv at starte med en SG, der er et eller andet ved det. Fordi den er til at komme til for penge, og så hele det her med, at den er så let og slank, det er fedt til mig. Og måske også til dig. Bare lige til en afveksling, så skal I huske at stemme jeres guitar. Det er meget vigtigt. Brug noget tid på det. Brug noget tid på at finde ud af med jeres stemmeskruer. Hvordan fanden reagerer de her? Fordi det er meget forskelligt fra guitar til guitar. Et af tricksene, jeg har, hvis I skal have et lille trick, hvis I stemmer en streng lidt under, og så op igen, så er der større chance for, at den sidder bedre, end hvis I bare stemmer den ned, og så tror jeg, det er fint. Stem under, og så stram lidt tilbage. Så er der bedre chance for, at det stemmer, når I går i gang. Nu har jeg taget min Flying V på her, og altså, skal vi ikke bare erkende, at fordi jeg godt kan lide Kiss, at så har jeg en Flying V. Jeg har spillet Flying V i 20 år. Hvordan lyder en Flying V? Kan jeg sige noget fornuftigt der? Det kan jeg faktisk ikke rigtigt, fordi der er jo en masse træ, så den sustainer meget. Altså, den lugter jo lidt af en Les Paul i sin lyd. Det er lidt den samme tykke oplevelse. Men ellers så er det helt ærligt mest, fordi den har en eller anden vibe af 70'erne, ikke? Og den, altså for mig er det sådan et riff.
et riff-instrument, ikke? Det er sådan en rigtig... Det er en riffdreng, den her, ikke? Det kommer jo også i kærlighed til 70'er rock, at den kom jo væltende med alle glambandsene, ikke? Og det er min Flying V. Det er ikke noget specielt, igen, vintage instrument. Jeg ved ikke engang, hvor gammel den er. Måske er den fra 90'erne et eller andet sted. Aner det ikke. Så, nu er vi nået til min Firebird, som... den har jeg spillet... de sidste 5 år har jeg spillet seriøst meget på, fordi jeg genopdagede det her Firebird-univers. Den har været parkeret i lang tid, men en vis Jesper Bitzer kom ind i mit liv, og vi skulle til at lave hans plade. Der blev den her guitar simpelthen gravet frem, og den er helt anderledes end en SG og en Les Paul og en Flying V på grund af de her mini-humbuckers. Og det vil sige, at den er en lille smule... den har mindre output. Den er ikke så hissig. Den er endnu tættere på at være i Fenderland, hvis man skal sige det på den måde. Men altså, jeg lavede en plade med Jesper for et par år siden, og jeg tror 80% af guitarerne på den plade, det er spillet på ham her. Igen, den er fra 90'erne, og den har været knækket i hovedet 3 gange. Jeg har skiftet stemmeskruerne, fordi det betyder meget for mig, at tingene stemmer. Og så har jeg bare fået den spillet til, så nu er den er rodet fast på mig. Og igen, det er jo en smuk guitar. Utrolig upraktisk, fordi den er så kæmpe stor, men altså, jeg er meget, meget glad for den. Den lyder sådan her. Det er sådan hele mit sydstats, min kærlighed til Tom Petty og hele det der univers der, det kommer op i mig, når jeg tager den her frem. Hvilket også er et argument for, hvorfor skal man have mere end en guitar? Det gik jo fint for Hendrix at have en Strat, og det var det. Det gik udmærket for Angus Young med en SG, og det kan jeg jo kun sige ja. Men jeg er session-fyr, det vil sige, jeg spiller mange forskellige genrer og spiller i mange forskellige bands. Derfor er det for mig fedt at ligesom have 10 hovedguitar, jeg shuffler rundt imellem. Men den her, den er godt nok groet fast på mig. Hvis I kender Jespers plade, The Future Is Now, som er første single fra hans plade, det er det her riff på den her guitar. Og det der med, at den er så slank i bunden, det er altså fedt, når man laver sådan noget åbenstrengs twanginess, hvis jeg må bruge det ord. Jeg synes, at en Firebird, den har sin egen lille verden, sin egen lille plads, på grund af de her pickups. Og så er den bare flot. Firebird! Nå jo, hvis du er Rival Sons-fan, hvilket jeg i den grad er, han er jo Firebird, Scott, der spiller i Rival Sons. Og det tror jeg, fordi han bruger rigtig meget fuzz-pedaler. Og det er noget af det, som kan være svært med humbucker og fuzz-pedaler. Det kan godt blive lidt voldsomt. Fordi der er så meget output i en Gibson humbucker. Så hvis du elsker sådan noget fuzz-univers, så er Firebird sgu et meget godt valg. Nu kan jeg lige prøve at hakke en fuzz på den her, ikke? Det siger sådan her. Der kan sådan en Les Paul, der har så meget output, som den har, kan godt klemme så meget på fuzzen, at den klapper sammen, ikke? Det kører sgu meget godt med de her Firebirds, fordi de er sådan lidt mere slanke i det. Yeah! Så er der jo ES335-festen her. Jeg spiller ikke så meget ES335, men det er stadigvæk et værktøj, som kan noget. Det er jo en bluesgitar fra helvede på grund af B.B. King, ikke? Men den er jo halv hollow body, det vil sige, den er hul her, massiv her og hul derude. Så den har sin helt egen verden. Så
nu sidder min tekniker ude på den anden side af ruden, der ham, der klipper det her, og spørger, Søren, jeg kan sgu da ikke høre forskel på de guitarer der. De lyder da ens alle sammen. Det er muligt, at det gør det for Jesper, som ikke spiller guitar selv, men for os, som skriver og spiller og skal inspireres, der er det altså en kok har 6 knive, en golfspiller har 10 køller. Altså det er sådan noget med, at man slår bedre på det, man bliver inspireret af det, og jeg tror, det giver mening for rigtig mange mennesker. Men det er bare et godt råd, når nu konen spørger, hvorfor skal du have så meget guitar? Så kan man forsvare det, synes jeg. At det er simpelthen fordi, det er farver på paletten, ikke? Og så skal jeg aldrig sige til jeres wife, altså når hun spørger, hvad er din guitar værd, ikke? Du skal aldrig sige sandheden, bare lyv. Det var alt for i dag, The Gibson Day. Tak fordi I kiggede med. Sørens Sunday Sessions kommer jo igen på næste søndag. Stem jeres guitar. Husk at stemme jeres guitar. Tak for i dag. Vi ses igen. Hej. Sådan.